Yes, hello everyone, welcome to this vlog. Jeg havde faktisk lige tænkt mig at vlogge lidt i dag, fordi jeg tænkte, at jeg skal til... Eller, det var ikke noget, jeg tænkte, det var faktisk noget, jeg skal. Hvad hedder det? Jeg skal til København i dag. Jeg skal faktisk ikke noget før i morgen, men det var fordi, at vi har nogle skriftlige eksamener i morgen, som vi ikke var så heldige ikke at trække. Så jeg skal ikke have noget skriftlige eksamen i morgen, men vi har så hele dagen fri i morgen, fordi det var sat af til engelsk. Så det skal vi ikke have alligevel. Og af den grund, så tager jeg så til København, fordi jeg skal til noget casting på noget, som jeg ikke helt ved, om jeg må sige noget om endnu. Men det er noget casting hos Danmarks Radio. Jeg skal se, hvordan det går. Og jeg ved ikke, hvor meget jeg kan vise jer det, men jeg tænker bare lige at lave en lille hyggelig kort vlog fra København af. Fordi nu er jeg alligevel afsted. Jeg har fået den nye kamera, som jeg gerne vil teste af. Nå, jeg var lige ved at glemme mit kamera i toget, så jeg kan mærke, at jeg ikke er vant til at tage så lille kamera med rundt. God sukkerfri. Fyldt med sukkerne her. Ja. Sådan fra Tyskland. Smager bedst uden dansk afgift. Uden dansk afgift. Det smager vejligt bedre. Jeg er også Pepsi Max. Businessvand. Det er VIP-vand. Det er sådan noget guldtubenvand, er det ikke? Er det ikke faktisk Kondi? Er det ikke Royal Unibrew det hele? Mads. Ja. Kører penge. Får du nøje på? Det kører fucking dårligt. Du er presset vand lige nu. Tror du arbejder for deres majestæt? Ja, en kvælde deres majestæt, tænker. Ja. Hvorfor er du date af min mods? Jeg har godt talt om fucking en rolig. Daddy. Kæft, en fløde fyr. Skriv 1-2-3 i kommentarfeltet, hvis I gerne vil bolle med Føv. Hvad med mig? Har du ikke gas på? Nå jo. Er du ikke kone far? Det skal være rigtigt. Ikke sige. Ikke sige. Jeg tager også imod til at bo for drenge. Vi ses Føv, ikke? Jeg siger tak for husly, og tak fordi vi måtte kys. Og tak fordi, at Papa Frank lavede mummad i går. Vi ses snart, jo. Du må snart. Gør vi det? Ja. Kommer du snart forbi mig? Jo, det kommer jeg også meget snart, vi vil ligesom snakke om, ikke? Skal der ske vilde ting? Er det vlog, vi er ude i? Skal der ske vilde ting? Skal vi byde? Ja, der er jo ikke gammel nok, når jeg kommer. Men jeg kommer igen, hvor du kommer. Okay, det er om. Det er en aftale. Så skal vi byde. Det der er fandme en mandetaxa, det der, mand. Fornøjelse. Så får man lige blogger med chef. Hej chef. Hej YouTuber. Jeg kan ikke komme på arbejde i dag, chef. Fandme ikke i orden. Jeg har fået lukket min second channel. Så jeg åbner den bare igen. Tak chef. Den aftale. Så skal vi hen til DR nu. Og jeg har siddet i min Uber. Det bliver dyrt. Gør det? Det er per minut, eller hvad? Ja, det er det. Oh no. De der løbehjul rundt i København, er de egentlig så slemme? Jeg har ikke set så mange af dem. Ja. Det her, det er bedre. Men det er bedre. Grøn energi og sådan noget. Ja. Udover, jeg lige har spist rigtig meget kylling. Brams! Hvad fanden? Det er ikke monner, det der. Jeg er skuffende. Skal vi have noget grød? Status. Jeg fik monster. Det kan man jo sidde og sige, om det gik det godt eller dårligt. Så kom jeg i hvert fald ikke hjem tomhændet. Så det er altid noget. Så er vi tilbage. Jeg ved ikke, hvorfor have sådan en græsplæne sådan vokser op i væggene her, men hvorfor er der en græsplæne på væggen? Det er det nye, det er København. Jamen det kan jeg, det er sådan noget hipster noget, det kan jeg ikke. Det er økologisk og sådan noget, tror jeg. Det er en økologisk bygning. Martin, hvordan er det, I lokker folk til at blive i Gonzo? Det er fordi, jeg er gang med at fede alle medarbejderne op til sommerferien. De troede, de skulle på slank og alt sammen, men... Du fucker bare folk op sådan, der prøver på at få en sommerkrop, jo. Totalt tarvligt. Præcis. Hvad er bedst? Det behøver du slet ikke at se. Må man godt bruge den? Hvis ikke du kender din slik, så er du ikke en ordentlig dansk dreng. Habibi. Fantastisk. Kan man tage en pose? Ja. Kan man ikke bare... Man åbner med... Nå, sådan der. Og nogen har kritiseret mig i min sidste video, fordi jeg åbenbart havde lavet sjov med nogen, der har haft AirPods, mens de lavede en video. Jeg vil bare lige sige, at det er helt i orden, at hvis man har dem på, fordi man faktisk er i gang med at flyve rundt omkring i verden. Men hvis man bare sådan optager en video på sit værelse, og man ikke hører musik i dem alligevel, så er der slet ikke. Og lige nu, så hører jeg altså Tyler, The Creators nye album, Earthquake, er fucking dejlig.
skulle lige til at skrive de border nu, du skal se at komme. Fuck, I kan nok ikke høre, hvad jeg siger, fordi flyvermaskinerne de larmer så meget. Men jeg er landet i Aalborg, og nu skal jeg til teoritime. Okay, så er jeg lige blevet færdig med teoritime 3. Jeg har 10 teoritimer i alt, eller teoriforløb, og så er det med... Hvor meget er det? Jo, det må være 4 gange 45 minutter. I hvert fald 3,5 timer gang. Men i hvert fald, det er lige blevet færdig med. Teoriprøve i slutningen. Den første prøve, jeg har lavet, den kan vi finde på min second channel. Der er link nede under videoen her, hvis I gerne vil se den. Det er min første teoriprøve, jeg nogensinde tager. Jeg har ikke været til en eneste teoritime der. Jeg får, at hvad jeg kan huske, får jeg 6 rigtige. Og vi har lige taget en prøve, hvor jeg fik 6 fejl. Så en for at bestå, i forhold til, at jeg har 7 teori gange tilbage. Det er ikke dårligt, synes jeg selv.